Vi står her ved modellen af Thomas B. Thriesgade, Odense Indre By. Og det er et eksempel på, hvordan byplanlægningen den ændrede sig igennem anden del af det 20. århundrede. I 1950'erne og 60'erne der var fokus at få plads til bilerne. Mottoet var motoriseringens tidsalder, og man lavede et stort gadegennembrud gennem Odense Centrum, kendt som Thomas B. Thriesgade. Det blev vedtaget i 1952. Selve gaden var færdig i 1970. Det var altså en ganske lang anlægsperiode. Men da den var færdig, havde stemningen vendt sig. Så var der nye holdninger til, hvordan den indre by, hvordan byer skulle indrettes. Og nu drejede det sig om at fjerne bilerne frem for at give plads til dem. Og det, der så blev det store omdrejningspunkt i byplanlægningen i Odense i de næste 30-40 år, var, hvordan man fik gaden væk. Og her står vi ved en model fra 1980'erne med et forslag til at lægge gaden ned i en tunnel og bygge henover den og bygge forskellige bygninger, der skulle fjerne gadens virkning i den indre by. Og desværre blev den ikke til noget, men tankerne blev taget op igen i 2008 og bliver så virkelig gjort i den omdannelse, som er i gang i de her år.